Jeg befinder mig her på Klöverøen i den svenske skærgård nord for Göteborg. Det er her den tredje bog med krigsveteranen Niels Oxen tager sin begyndelse. Han blev fundet af en ældre kvinde, stærkt forkommet, hårdt kvæstet på et klippeskær. Hun bor ganske afsides her på Klöverøen. Hun har taget ham hjem og passet og plejet ham. Og efter flere måneder er han nu klar til at udarbejde en plan. Klar til at vende tilbage til Danmark og tage det endelige opgør med magteliten af de mørke mænd. Danehof. For Niels Oxen handler det om at rense sit navn og finde de skyldige bag en serie forbrydelser, som peger på ham selv.